stemning blandt politikerne her på borgen her op til jul. Hvordan scorer man egentlig en kvinde? Hvad virker, og hvad virker absolut ikke? Og tænk, hvis der nu findes en god sætning, man kan sige, for at få fat i drømmekvinden. Alt det, det skal vi have svar på nu, hvor jeg har inviteret Michael og Malte herinde, fordi de har et scorekursus, som de udbyder til mænd. Søren, velkommen. Du har været på det her kursus. Og jeg er rigtig spændt på at høre, hvad der er for nogle scoreråd, I har. Ikke mindst fordi, at lige herovre, der sidder to dejlige damer. Og man må sige, at det er jo kvinderne, der må være eksperter i, hvad der virker hos en kvinde. Allerførst, lad mig høre en gang, Michael. Hvad er det, hvorfor er det nødvendigt med et scorekursus, eller hvorfor er der behov for det til mænd? Jamen, grunden til, at der er behov for det, både for mænd og kvinder, det er, at der er en million singler derude. Og det, vi arbejder med, det er at gøre folk lykkelige, at de udnytter deres potentiale. Grunden til, at det specielt for os mænd er vigtigt, det er fordi, at i løbet af evolutionen, mens vores hjerner er blevet dannet, og mens der er sket en specialisering, så har kvinderne, I har trukket det længste strå. Og det hænger sammen med, at I er mere dobbelt så gode som os mænd til at læse kropssprog. I er også fantastisk dygtige til at afkode, hvor i flirten I er. Flirten er opdelt i forskellige faser. Vi tover rundt. Og det er derfor, at vi lærer de her færdigheder videre. Der er et par enkelte procent af alle mænd, der kan det her. Og det, der er vores udgangspunkt, det er, at hvad en kan, kan alle. Så vi kalder os egentlig sådan lidt datingverdens Robin Hood, at vi giver til alle. Det eneste forskel er, at vi ikke tager for nogen. Okay, det lyder rigtig spændende. Det er jo sådan helt konkret, at I tager dem blandt andet, tager mændene ud i byen. Hvad er det for nogle ting, man skal lære der? Det er mange forskellige ting. En af de første ting, det er at lære at styre nervøsiteten, som er en stor del af problemet for rigtig mange mænd. Og tit så arbejder vi faktisk med, inden vi overhovedet går i gang og tager dem med ud i byen, så tager dem ind og arbejder med de fobier og skrækker og sådan noget, de har for at gå ud og snakke med piger inden. Sådan, så vi får dem gennemarbejdet og får dem fjernet, sådan, så de faktisk tør gå hen og snakke med den pige, de synes er søde. Og Søren, du er så eksemplet på det, fordi du har været på det her kursus. Det hvad har du lært? Hvad skal du gøre? Jamen det, jeg har lært, det er, hvordan jeg kan starte en samtale på en spændende måde. I stedet for bare at gå hen og sige, hej, er du tit her? Ja. Ja, det virker ikke så godt, kan jeg præcis. Sige. Gå hen og starte en samtale, sådan at pigerne gider at for det første lytte til mig og engagere sig i den, og så der kan komme noget pingpong. Men hvad siger du så typisk så, i stedet for hej, er du tit her? Hvad siger du så? Jamen noget kunne være, at nu elsker jeg at rejse. Så det kunne være at gå hen og spørge nogen, hvis de har måske nogle smykker på, som ser spændende ud. Altså, er de købt på en rejse, eller har du et godt forslag til en feriedestination? Ja, for du er også dykkerinstruktør. Det er korrekt. Ja. Det kunne måske også være lidt spændende. Lad os prøve en gang at få eksperterne ind. Her kommer Mascha Wang og Gertrud Højlund. Eksperter, det kan jeg da godt lide at blive. Kan du det? Ja, jeg kan også godt lide det der med, at vi var lidt klogere altså, i noget udvikling og sådan noget. Det startede godt indtil videre. Ja. Jeg mener, det er fordi, man er blevet scoret utrolig mange gange. Det ved jeg ikke. Klogere, det er I vel ikke uenige i? Nej, det er godt. Okay, det er vi ikke nogen, der er. Må jeg høre, hvad virker det her? Virker de her ting? Hvad siger du, Mascha? Jamen, nu ved jeg ikke, om jeg har været udsat for det, eller ej. Men jeg tænker sådan, når du siger fra en rejse eller sådan noget. Jeg ville være bange for, at det ville være for indstuderet, at man som pige ville kunne mærke, at det var for indstuderet, at du står og tænker på, hvad skal du nu sige, i stedet for at føle efter, om måske kemien er der. Ja, men det virker jo heller ikke så godt at sige, hej, er du tit her, eller hvad? Det er jo... Det kommer an på, om man kommer der tit. Ja, okay. Gertrud, hvad siger du til de her forskellige teknikker? Jamen, jeg synes lidt problemet med det, det er, når det bliver en strategi. Når man har lagt en strategi hjemmefra, som man så kommer ind med, så kan man ikke længere regne med, at folk reagerer naturligt på det møde, man står i. Mm. Og altså, når det bliver sådan, I snakker om det sådan kommunikationsekspertmæssigt, ikke? Og jeg synes ligesom, der er strategisk kommunikation nok i vores offentlige rum på en eller anden måde. Jeg læste engang om det her fænomen, at hvis man møder en pige, så skal man sige noget, som hun ikke har hørt før. Så hvis du møder en klog pige, så skal du sige, hun er pæn, og hvis du møder en pæn pige, så skal du sige, hun er klog. Hvis der er nogen, der siger til mig, at jeg er pæn nu, så tænker jeg, siger du, jeg er dum? Altså, når man ikke længere kan regne med, hvad folk siger, så bliver det rigtig svært at positionere sig overfor folk. Hvad siger I til det? Jeg siger, jeg hæfter mig, hvad du sagde. Du var i tvivl, om du havde oplevet det. Og det er jo lige præcis det, der er meningen. Det skal være naturligt. Vores personlighed, vi tror tit af, at vores personlighed, det er noget, vi ikke kan gøre noget ved. Og i virkeligheden, så kan vi ændre alt ved vores personlighed. Og så samtidig også, det du siger med det indstuderede. Jamen, I kvinder, I forbereder os jo også, inden I skal i byen. Hvor lang tid har I brugt i dag, for eksempel? På at komme herind?
Nej, prøv at gøre klar. Jamen, og når det tager en halv... Ja. Det, tager, og det kan tage lang tid, ja, hvis jeg skal i byen, tager det lang tid. Og på samme måde, så gør det jo heller ikke noget, at vi mænd, vi forbereder os. Og en meget vigtig ting ved de her kurser, det er alkoholen. Fordi vi har ikke nogen. Vi erstatter alkoholen med nogle specielle øvelser, som giver os den energi og den selvtillid, som alkohol normalt giver. Så I kommer ikke fuld over og siger, ej, jeg synes, du er lækker? Hvis Bertel Hårder, I kan gå for det på mandag, så kan vi fjerne alt, der hedder unges problemer med alkohol. Og det er lige præcis, hvad vi gør det jo egentlig for jeres skyld. Tak. Fordi at hvad vi helst have, der kommer et eller andet med savlende og rullende øjne, og kommer du og tit, og, eller der kommer ind og betragter jer som personer. Men jeg vil heller ikke være et projekt, for det lyder lidt som om, at nu skal jeg ud, og hende der, hun er mit offer, og hun skal bare scores. Og så skal I hen, og så skal I lige huske alt, hvad I har lært i løbet af ugen. Men er det sådan, Søren, altså går du lidt og husker, hvad du har lært på det her kursus? Er der sådan nogle sætninger, eller hvordan? Ikke længere. I starten, der var det ligesom, da jeg skulle lære at dykke. Der skulle jeg huske alle tingene igen og igen. Så skal jeg huske at gøre A, B, C og så videre. Ja. Det gør jeg ikke længere, og det gør jeg heller ikke, når jeg går i byen. Hvis jeg ser nogle spændende mennesker, så går jeg hen og snakker med dem. Okay, så du har fået lidt mere selvtillid af det her? I den grad. Men lad mig så høre, fordi I er ikke til strategier, og der er alt muligt, man ikke må og må. Hvad virker så, Gertrud? Altså, jeg ved med dig, at de fleste kvinder kan jo godt lide en mand, ser godt ud, men det er ikke altid det, man nødvendigvis scorer på. Nej, overhovedet ikke. Jeg synes, langt hen ad vejen, så bliver det tit irrelevant. Altså, jeg synes, det, der er interessant ved en mand, det er, når han er i sig selv, og når han tør være ærlig over for sig selv, og over for den kvinde, han står over for. Altså, så kan han være let og overvægtig og skæve tænder og dårligt hår og dårlig hud og sådan noget, men hvis han kan kigge på dig med sådan en intensitet og bare sige, synes du ser fuldstændig fantastisk ud, så man føler, at jorden brænder under ham, så er jeg fuldstændig solgt, så er jeg ligeglad med, hvad han laver, om han dykker, eller om han er programmør, eller hvad, altså det er jeg ligeglad med. Så det må... faktisk, så har jeg det sådan, at han må ikke se for godt ud, fordi så ved man, at der har været rigtig mange piger før. Nå, og så får han man farlig. Ham heller ikke i selv. Du ikke hvis han er brugt, eller hvad? Nej, men man får ham heller ikke for sig selv. Ikke dermed sagt, bare sige en ting. Det er også værd at være mand. Det er, I har det ikke altid nemt. Men altså, måske et meget godt råd. Bare være ærlig og sige, at vi ser godt ud, også selvom I ikke synes det. Tak fordi I kom. Fordi nu skal vi nemlig møde en Hollywood-skuespiller, som formentlig nok har scoret en hel del kvinder. Han er i hvert fald langtidsholdbar, når det handler om hans karriere, der har strukket sig over 40 år. Han er aktuel i to film. Anne-Lin Andersen, vores filmreporter, hun tegner her et portræt af Jeff Bridges.